Hej alle sammen, velkommen til. I dag sidder vi inde på en GitPub-server. Yep. Så ja, vi vil bare starte med at åbne keys. Der var en eller anden, der skrev komme med. Ja, jamen jeg skrev jo, vi hed, han spurgte. Og ja, jeg har en af de. Som I nok ikke ved, jeg har en rigtig syg stav. Prøv at se her. Dem har jeg 64 af nu. What the fuck? Siger I bare. Fuck, hvor går det bare langsomt, det er lort. Lægger du egentlig? Nej. FPS? 13 der omkring. Så er det også lidt læk. Sidste drum, damekier. Der står du ikke. Der står dame. Nej, det er ikke sådan, at der mangler et H, hvis der skulle stå dame. Jeg har fået med sådan nutchables. Jeg har ikke fået nutchables. Nutchables er godt. Jeg har 4 nutchables. Og jeg har lige fået det, så. Jeg fik en stav til med det der. Skal vi ikke lige lægge det her i vores PV, og så bare hoppe ud? Eller vise, hvordan det ser ud herinde? For jeg synes ikke, at vi skal bruge hele videoen på det her. Nej. Så jeg lægger lige min keys og sådan nogle ting ind. Og vi starter med at jumpe. Jeg fik et beat i bukser. Ja, jeg har også nogle. Er de OP? Det ved jeg ikke, lidt gode er de vel. Nu jeg har 800 og... Jeg har over 800.000, bare lige sådan, du ved det. Han lå i går, der var der DP, og så fik man over 800.000. Så jeg har over 800.000. Jeg kan godt følge det også. Skal du have 100 på? Jamen, hvad kan man bruge det? Hvad kan man købe den der? What? Hvad er det her? Hvad er det her? Overlord. Nej, jeg kan ikke give, hvad det nu det hedder, jeg kan ikke give dem til dig. Okay. Er damer egentlig bedre end alt det der andet, man kan få? Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne gemme. PV1. Nej, men nu er der altså også noget one-shot med det her, fordi at alle har åbnet deres keys. Jeg fandt lige 4 keys på jorden. Jeg tager en stav. Tager du en stav med? Ja. Det er ikke lidt dumt måske. Jeg har 2. Jeg har 64, men... Jeg vil gerne prøve. Må jeg godt altid få lidt af dig? Penge? Nej, sådan der. For hvad? En stav? Ja. Nej. What, det er dårligt det her. Okay. Og så PV1. Var det skulle lige så godt. Shit, jeg fik et eller andet på mig. PV1. Der var et OP. Nåede jeg at lægge den der ind? Det har jeg bare noget. Nej, jeg nåede ikke at lægge en ind, og der var mega OP. Hvad var det? Det var sådan en stav der. Der var mega OP, men jeg har masser af. Jeg står bare lige og spammer Kit Starter. Eller Kit Fighter. Ja, jeg har 2.000 kroner. Ej, jeg brugte dem på noget godt. Ej, jeg købte lige fuld diamond armor, jeg kan ikke tage til mit kit. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tog den pænt. Får man ikke mad i det her? Nej, tror jeg ikke, men du får nutchables. Gør man ikke? Nej, jeg kan ikke huske det. Nej, man får nej, man får golden apples. Men nu hvad man kan slå til mig. Jeg skal fucking ud af PvP, jeg skal. Jeg har fundet et bjerg. Nej! Jeg dømmer min stav, fordi jeg slog mig svært i stedet for. Nå, skal vi ikke finde en anden en herinde på den her server? Jeg tager det en gang. Må jeg godt det? Jo. Det kan vi godt, jeg også nu. Ejeren er ude i PvP'en. Ja. Han har den der stav, den også OP. Den er overdrevet. Hvad hvis man har nok, dør man så stadigvæk? Ja. Så der er ikke nogen grund til at... Jeg prøver lige at dræbe ejeren. Ja. Ja, man kan selvfølgelig slå ejeren, så kommer en anden. Når jeg går til at stå i HB, skriver jeg lige. Når du gik ud. Nå, hvorfor skal vi ind på? Skal vi ikke finde en eller anden
Kit PvP. Den her kit. Nå, gudpapir. Ikke helt. Nu er. Jeg må bare ikke det her. Nå, kom. Skal vi ikke gå hen til den her Moke pushen, eller hvad man nu kalder den? Moke. Den der, vi var inde i før. Hvor er den her? Ikke den der, hvor man one-shotter. Det var ikke one-shot. Den, der var der mere OP. Kan vi ikke prøve en den? Nå, pushen gider jeg ikke. Hvad med den her Kit PvP? Cat PvP, ja okay, jeg går ind. Her, jeg vil gerne prøve, hvad Cat PvP det er sådan noget. Hvor er kids? Hvor er kids? Hvor er kids? Ja, jeg tænker også sådan lidt, hvor er kidsen? Det må jeg ikke skrive. Nej, jeg må heller ikke skrive noget. Cat PvP. Forsvej. Cat PvP. Det ved jeg ikke, hvad det hedder. Man kan simpelthen få chat, man kan simpelthen få sætter. Så jeg er ude og slå med hånden. Nå, jeg tror, jeg har fundet det. Hvordan får du der kids? Jeg tror bare, det er noget med, at man kan købe det eller noget. Nej. Hvordan får han? Jeg tror også, at MSG. Når man kan ikke skrive herinde nu. Jo, jeg måske. Hvordan får man kids? Kids. Hallo, menneske. Nå, det er dig. Okay. Hvordan får man kids? Jeg prøver at spørge ejeren. Så står MSG. Hvad hedder ejeren? Jeg kigger ikke. Hvordan får man kids? Please. Svar. What? Jeg fik det bare. Der fik jeg bare kit på. No! Skråstreg. Kit. Slet kit. Nu er jeg så ud af spam. Det gør jeg også. Jeg prøver bare at hoppe ind i. Jeg tror også videoen er blevet lang. Nå, skal vi så slukke af? Ja, når lige, ja, vi hopper lige en gang til at se, at vi slutter af. Ja, jeg kommer. Okay, what? Startede du også sådan sindssygt højt op i luften? Ja. Nej, what? What? Lol, nu landte jeg i vandet. Jeg landte med vand. Det gør du også. Okay. Hvordan fanden får man kids? Hvad fanden sker der? Din server går amok godt. Din hat! Fuck, hvor det var nederen det her! Nu bliver man kigget igen. Nå, vi slutter bare herude. Ja. Så. Hvor er du henne, Nora? Du skal ikke ud. Afslutte med mig. Jeg står bare her i spawn lige der, hvor vi spawner. Nå, så ja. Hej hej! Adios!